Hej og velkommen til Natur og Teknologi på hovedet. I dag skal vi tale om tænder. Vi bruger vores tænder til at tygge med. Vi kan flænse mad fra hinanden med vores meget skarpe fortænder og hjørnetænder. Og vi kan knuse mad med vores flade kindtænder. Dette er to meget vigtige funktioner, når man spiser og tygger mad. Alle børns første tænder, det er mælketænder. De er altså ikke lavet af mælk. Det er bare noget, som man kalder dem. Omkring når man er 6 år gammel, så begynder man at få sine permanente tænder. De permanente tænder, de skubber så meget på mælketænderne nedefra, at mælketænderne de falder ud. Men først så har mælketænderne været rokketænder. Det er vigtigt, at man børster sine tænder, så de ikke er beskidte. Hvis tænderne de har mad på sig, så sidder maden lige så stille og laver hul i tænderne. Og specielt mælketænder er det let at få hul i. Får man først huller i tænderne, så risikerer man altså at få tandpine, og det gør helt utroligt ondt. Og hvis hullet det er alt for dybt til, at man kan lave det, så bliver man nødt til at hive tanden ud. Ikke særlig behageligt. Hvis man ikke børster sine tænder, så risikerer man ikke kun at få huller i tænderne. Man risikerer altså også at få tandkødsbetændelse. Tandkødsbetændelse, det gør, at ens tandkød det lige så stille forsvinder. Til sidst, hvis man har tandkødsbetændelse, så har tandkødet altså trukket sig så langt tilbage, at tænderne ikke kan sidde fast mere, og så falder de ud. Derfor er det altså ekstra vigtigt, at man får alt maden væk fra sine tænder, der hvor de rører ved tandkødet. Og man skal altså derfor altid huske at børste sine tænder, så tandbørsten både rammer tænderne og tandkødet. Hvis man har skæve tænder, så kan man have svært ved at tygge maden ordentligt, og man kan også godt få ondt i kæberne af det. Maden har også som regel lettere ved at sætte sig steder, som tandbørsten har svært ved at nå, hvis man har skæve tænder. Nogle børn skal derfor have en bøjle på. Bøjlerne gør, at tænderne de rykker sig tættere sammen og også retter sig ud, og så kan de altså komme til at sidde de helt rigtige steder, så man får et rigtig godt bid. Det kan godt tage rigtig lang tid at få rykket tænderne på plads på denne måde, men udover at man får en bedre mundhygiejne, så får man altså også nogle flottere tænder og et flottere smil, når man bliver ældre og bøjlerne kommer af. Hvis man har skæve tænder, så er det ikke ens egen skyld. Det er bare noget, som man er født med.